hvis du tager os igennem din tur i dag, Carina, hvordan synes du, det gik? Jeg synes, det gik ret godt, bortset fra etterne. Men hvis vi lige sletter etter serien begge gange, så synes jeg egentlig, resten var rigtig, rigtig fint. Fin fornemmelse, og egentlig også et fint pjap i dag. Og det var sådan, i hvert fald et af målene, det var at vise noget flottere pjap, end det jeg fandt sted i mandag. Så det synes jeg lykkedes meget godt. Ja, dejligt. Og hvis du skal beskrive din tur til hele stævnet, hvordan har danse generelt føles? Den har egentlig føles bedre og bedre og bedre. Ja. Ja, formodet jeg kun at ride fejlfrit første dag, og det var ikke engang helt fejlfrit. Nej. Men det var også der, det sådan galt. Så det har været teamkonkurrence, der hele tiden har været hovedmålet. Så ja, nu har jeg så haft nogle andre fejl, der har kostet lidt hvis det her. Men fornemmelsen har været rigtig, rigtig god. Ja.